Christian Kirkeby. Det er tid til at sige velkommen til Herning Fremad, til en ny spiller. Jo tak. Ja, velkommen til. Hvor er det egentlig, du har spillet fodbold før? Jamen, jeg startede ude i Faster Herning som C3, og så skiftede jeg for cirka 3 år siden til Spjæl IF, hvor jeg så har spillet indtil nu. Og hvad er det, der gør, at du skifter lige nu? Jamen, jeg synes, jeg havde lyst til lige at prøve at spille på et lidt højere niveau. Altså, nu vi kunne vi følge med jer sidste år i Jyllandsserien, men jeg tænker lige, at nu rykker jeg op, og jeg kunne godt tænke mig at udfordre mig selv lidt mere. På forhånd her, hvad kender du så til herinde frem? Jamen, det er begrænset. Jeg har mødt nogle stykker her nede i byen, men det er nok det. Og ja, så følger man lidt med på Facebook jo. Ellers ikke så meget. Hvad forventer du egentlig sådan at få ud af de skifte her herinde frem? Nu har du selv været lidt inde på, at du gerne vil prøve noget mere, men hvad forventer du ellers sådan mere som klub, når du kommer til herinde frem? Jamen, jeg håber på, at jeg kommer ind og bidrager lidt med det. Jeg er god til at udspille også. Bruge min fysik, den kan jeg godt lide at slås lidt med. Og så håber jeg på, at jeg kan få noget spilletid på første hold og forhåbentlig lave nogle mål. Det glæder jeg så i hvert fald sindssygt meget til, Kirkeby, og jeg vil gerne sige en velkommen til. Tak for det.